Cirkus, cirkus, summarum. Cirkus, cirkus, summarum. Cirkus, cirkus, summarum. Mine damer og herrer, nu er det forestillingsfredag. Ved I, hvad det betyder? Nej. Det betyder, hvad betyder det? Det betyder, man skal hygge sig. Man skal nemlig hygge sig, og man må spise popcorn. Og jeg har taget billetter med. En til dig, Adas. En til dig, Pontus, og en til dig, Ibi. For det er jo sådan, at nu har vi brugt en hel uge på at lave en masse forskellige sjove cirkusting. Og når man har lavet cirkusting, så skal man jo også have en cirkusforestilling. Og det er jo derfor, vi sidder her og hygger os. Kan I huske nogle af de ting, vi har lavet i den her uge? Ja. Hvad? Jeg er at stå på hænder. Gå på hænder og gå på line. Og du sidder og ligner en stærk mand. Og vi har også lavet understyr. Ikke? Sammen med mig. Sammen med dig, hvad var det, du var? Løve. Siger Du løve. er en stærk mand. Ja. Og alle de børn, der sidder og kigger lige nu, de har faktisk også lavet cirkus derhjemme. Og nede i børnehaven. Og de har også forestilling i dag. Skal vi ikke lige ønske alle børn en rigtig god forestillingsfredag? Kan vi ikke gøre det? Rigtig god forestillingsfredag. Hej hej. Godnat. Godnat. Hej, de gørle. Cirkus, cirkus, summarum. Cirkus, ja, ja. Vi vil cirkus, summarum. Hvor alle kan være med. Og så kommer jeg i tid. Det er vores hemmelighed.